For at lave papir, så skal man bruge en blender, 2 rammer, noget net, en svamp, noget Arnica-papir og noget genbrugspapir. Genbrugspapir skal ligge i blød i 24 timer, og Arnicaen i en halv time. Så skal man bruge noget stof og en spand, hvor man lægger sit papir i blød, og en balje. Nu vil jeg så blende. Jeg tager lidt papir, ikke for meget, for så kan blenderen gå i stykker. Så tager jeg noget vand, cirka 95% vand og 5% papir. Så skal det cirka blendes i 15 sekunder. Papirmassen eller pulten, det skal blive til en blanding mellem velling og grød. Og så kan du så bagefter hælde det over i balje. Nu har jeg så lige puttet pulten i. Så rører jeg lige lidt rundt. Pulten kan nemlig godt falde til munden. Så tager jeg mine rammer. Og det er vigtigt, den her, den vender opad. Så lægger jeg den anden ramme ovenpå. Så vender jeg den lodret ned. Og kører jeg forsigtigt til side til side. Så tager jeg forsigtigt den øverste ramme af. Så har jeg min svamp. Og så kører jeg nedenunder for at tage det værste vand væk. Så lægger jeg den herovre på det stykke stof, jeg har gjort klar. Lægger den ned. Så tager jeg den forsigtigt op. Og så har vi arket her. Så kan du så tage et nyt stykke stof over. Man kan putte alt muligt i sin pulp, blandt andet rosenblade. De skal lige have et lille opkog, inden man putter det i. Så kan man putte det i. Så kan man eksempelvis også putte lidt glitter i. Så kører jeg igen rundt. Tager man sin ramme igen. Kører frem og tilbage. Jeg kan lige komme et lille blad på her. Tager jeg rammen forsigtigt af. Tager min svamp igen.
har man et smukt ark med guld og rosenblad.